Hej. Jeg har aldrig været specielt begejstret for urtete. Det var så lige indtil jeg hørte om, hvis jeg laver en urtete af hibiscus, så kan den hjælpe med at nedsætte blodtrykket. Og da jeg har for højt blodtryk, så besluttede jeg mig for at undersøge det. Jeg fik så købt noget hibiscus, så havde jeg hibiscusblomster, og fik lavet en te, som der stod på pakken. Og man fik sådan en lille kop og drikke det, og det var varmt og sådan noget, det var ikke særlig lækkert. Det var faktisk fuldstændig op til min fordom om, at urtete, det var sådan noget, du sad og drak i din sofa med 2 hænder på kroppen og blev ved med at mæse noget og sige til dig selv, det er meget sundt, det er meget sundt, ellers så havde jeg ikke chance for at få det med. Så tænkte jeg, burde ikke være sådan. Så jeg tænkte på, at hvis jeg lavede urteteen, og så har jeg puttet noget stevia i. Stevia, det er cirka 1.500 gange sødere end sukker. Og urteteen i sig selv, hibiscus, er bitter i det. Og så tænkte jeg, så putte en masse vand i. Og så i stedet for at kun få 1 kop, så få 1 liter eller 2. Og så drikke det i stedet for cola i løbet af dagen. Og så drikke det iskoldt ind i køleskabet. Og så prøver at vise jer, hvordan jeg laver det. Først, det ser sådan her ud, når det er færdigt, så er en pæn farve. Og det smager forbløffende godt af urtete. Og først til hibiscusen her. Ser sådan her ud. Det er små tørrede knopper. Og man bruger cirka en håndfuld penge til cirka 2 liter vand. Og så har vi her steviaen tørret. Det ligner ikke noget særligt, men man bruger cirka samme mængde til, som man bruger af hibiscusknopperne. Her har vi cirka 2 liter vand, og den putter vi op i vores gryde. Putter jeg først steviaen i, og derefter hibiscusen i. Jeg vil også putte sådan nogle friske kaffeblad i. Jeg har hørt, det skulle være godt for hjernen. Jeg ved ikke, om det passer, men jeg er ved at finde ud af det, og så tilfældigvis så har jeg en del kaffeplanter i baghaven, så jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal bruge til, så jeg tænker på med dem, det kan ikke skade. Rør lidt rundt, så alting det kommer under vand. Så får du bragt det i kog, og når det koger, så lader det koge cirka 10 minutter, og så skulle det være færdigt.